Jeg har taget brush igen, så... Eller kæft, det er brush. Flere brush taget på. Jeg har taget barbun igen sammen med, hvad hedder det, Christian. Og så hedder Patrick. Jeg tror mig fag. Og jeg har taget lidt brush taget på, fordi... Jeg havde ikke andet på arbejde i går. Og jeg blev klippet. Jeg ved ikke, hvad der kommer til at ske i vloggen i dag. Altså, det bliver meget chill, springe, edX. Måske nogle nye mennesker, vi skal finde sig nogen, og så ved vi, hvordan vi skal blive her. Det finder vi ud af. Og så til min højtaler med i dag for en gangs skyld, fordi det kunne være sjovt. Og ham der. Så ja, jeg tror, jeg bare skal flyve en edX nu her, så vi prøver at se, hvad der kommer til at ske efter det. Så ja. Så tager vi den derfra. Prøv at se, at jeg kører min double out, og så lande den, eller double hofte, og lande den fint. Så vi prøver. Kan du lige finde en bold? Ja, ja, du tager den der, så sidder den der. Det er ikke nogen regel. Nå. Så er jeg kommet tilbage til Aarhus, og lige kommet hjem. Jeg er pisse koldt udenfor. Jeg vil stoppe videoen nu her med at sige tusind tak, fordi jeg sad med. Det var skide hyggeligt, vi har lært nogle nye tricks at kende, nogle nye mennesker at kende. Det var skide hyggeligt som altid. Udover det, så er nok kommet et opdateringsvideo om hensyn til, om jeg bliver boende her. Men det kommer ind på på en anden video, det gider ikke klare nu her. Jeg skal lige snakke med forældrene og mine forældre og alt muligt sådan noget, så... Men i hvert fald tusind, der vi gav sig med, det var skide hyggeligt, vi snart og blev begyndt at gå op af nu med hensyn til de 400 subs. Det kunne være mega awesome, hvis I gad at dele videoen, gad at dele kanalen til alle jeres venner og veninder, familiemedlemmer det hele, og så vi kommer op på de 400 subs. For awesome, jeg elsker alle sammen. Tak for at I gav sig med, det var skide hyggeligt. Vi ses igen i næste vlog.